Jeg hedder Emilie, og jeg vil skate. Det her er min skateboard. Struts. Kan I se her? Dækket. Skuldrene og det hele. Og vi kører på skateboard. Og I kommer til at se min ven nu. Han er her. Og nu vil jeg vise jer noget skate. Jeg skal også vide, at den her video kommer på YouTube. Så hvis man godt kan lide vores video, så kan man bare gå ind på Emilie Petrarca. Og nu vil jeg så lige vise en ollie. Det første man gør, det er... med op. Så venstre fod. Hvis på en eller anden måde komme op. Sådan. Sådan. Op. Nu vil jeg så vise jer det. Og den bliver til. Og en face.